Nej. Hov, kan tænke på skrivebordet. Du er så dum, Holm. Det er sindssygt. Nej. Og man ved det bare hver eneste aften, fordi han kan ikke holde til mere end 10:30 eller sådan noget. Det er så sygt. Jo, jeg kan. Jeg kom til at gå ud på skrivebordet, og kæft for en dårlig undskyldning. Hvorfor lige vil du så party samtidig, mand? Holm, du vil give mig lange løg. For helvede, Holm. Mr. London. Nej, kaos mode. Det gider jeg simpelthen. Det var min løg ikke længe nok til, altså. Det gider jeg godt til ud, når vi spiller det. Jeg gider ikke sidde og spille det. Kun ham, der gider. Vi sætter gaskat på. Ja. Hvad er en mastermind? Så du kan se, om du kan se hele banen, eller du kun kan se dit team. Jeg kan se hele banen. Lol. Hov, jeg tror, jeg starter StarCraft. Du er så dum. Men sammen, du må da give mig ret. Det er ikke IQ'en, der presser ved ham, altså. Nej. Han kommer også fra Bornholm, ikke? Ja.